Er du sikker på, at det er den rigtige bro, vi er ved? Ja, er du lige siden af os? Er du lige siden af os? Mod west. Kig op. Skal vi gå efter det? Nej. Nej, for der er en sniper, der gider slet ikke engang. Der er apartments lige om på den anden side af den bro der. Siger det bare lige. Jamen, det var poison, den kommer med det samme der, hvis der er. Ja, men det er... Nå, det er ikke safe zone, hva'? Det er på den her side af safe zone. Der er safe zone. Det er mod west, ja. Pause. Vi kan lægge os ind under broen, hvis det er. Hallo, vi skal den her vej. Så. Ja. Kom on. Det er det, det kan du se på kortet. Det er væk fra byen, og der er ikke en by på den her side. 10 biler op, der er 10 biler op. Ja. Der han kører. Prone. Der er en deroppe, han løber op i det tårn der. Det ved jeg sgu ikke. Hvor mindre ham der er en sniper, så er vi fucking ude i luften lige nu. Han går efter det airdrop, det er helt sikkert. Så spørgsmålet om vi skal rykke nu og så snakke. Han går ned nu, gør han ikke det? Nej. Står han oppe i tårnet? Ja, det tror jeg. Jeg kan ikke se ham med min kikkert. Han står ved siden af, gør han? Der er vist en mur, du kan... Han står sådan ved siden af og bare glor, gør han ikke? Prøv lige at tage jeres kikkert frem og se på ham. Jeg kan se hans fødder igennem det der. Ja, han står ved siden af ved mig. Gør Gas. Tag en medkit. Medkit og en bandage, på grund af det er sygt, det her tøj. Hvorfor ikke? Jeg har craftet et. Så lad os løbe derover, og så dør vi lige lidt. Jeg har ikke så meget HP. Det er safe lige her. Hvorfor er prone blocked? Vi mangler ikke nogen field bandage. Jeg har ikke nogen. Her. What the fuck, hvor fanden Ja, jeg kan også tage field og sådan noget. Nej, det kunne man heller ikke. Hvorfor fuck gør den det der? Det er lige omkring det tårn der, er det ikke? Her, lige under mig. Der er en masse field bandage, tror jeg nok. Er det ikke det? Ja. Jo. Den gad ikke fucking drop det ordentligt. Af en eller anden grund, den trykkede move i stedet for. Hvor mange er der tilbage, kan jeg godt vide? Jeg smider lige nogle flere, for jeg har rigtig mange. Sådan der. Jeg skal se 200. Er der nogen, der bruger 380 rounds? Skyder. Hold det nu. Er der nogen, der bruger 380 rounds? Nej, backward. Ja. Så smider den her. I det mindste kan vi ikke sådan rigtig blive flanket fra den side der, fordi at det er inde i gassen. Det gjorde jeg. Jeg blev nummer 5, og der var en, der forlængede mig med et shotgun i gassen. Det var fucking nogen. Så det kan jeg samtidig også gøre. Men lige nu der er gassen, ja, fucking stærk. Ja. Du kan ikke... Vi skal bare helt op lige over broen. Det er her, den her vej. Det er lige, Det er mod nord. det er lige foran broen. Det er til højre for os, hvor vi står. Prøv at kigge. Hvis du står og siger, at den... du skal kigge mod vest, så... det er nord. Det er lige over broen nordvest, lidt nordvest. Jeg prøver bare lige at se om han I er... det mindste, så vi kommer tættere på her, så vi ikke er inde, så langt inde i gassen. Det er 10 sekunder, jeg kigger altså bare lige heroppe. Jeg ved ikke, om han er oppe i tårnet.
Okay, jeg løber derhen med en... Bag mig med våben nu. Jeg løber hen og smider en... Molotov. Han er deroppe. Fucking old bitches! Best plan ever. Best plan ever. Det var deroppe. Okay, Der er 6... Der er 6 endnu. Ja, nu er der 4 mennesker tilbage. Vi er 7 af dem, ja. Hvem skyder? ingen. Var det ikke dig? Jeg ligger nede i græsset. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Lige ved siden af dig. Nå. Er der en? Ja. Nå, lol. Der er kun én tilbage, dude. Han sidder her. Vi vinder! Tak, Jørgen. Vandt! GG! Jeg dør! Ikke! GG! Jo, vi har! Der står winner, winner, chicken dinner oppe i toppen. Der står winner, winner, chicken dinner. Jeg fik last kill. Woohoo! Jeg tror ikke, jeg har fået et kill endnu i det her game. Sikker på, at der sidder winner. Der står winner, winner, chicken dinner. Woohoo! Der står også take a short time to celebrate. Skal vi prøve den? Så stop lige. Jeg prøver lige at skyde lige en gang. Se der. Hvis du putte... Hvis du liv. Ja, okay, så... Okay. Så helt. Det vil sige, der er en tilbage, tror jeg. Nej, der er ikke. Hop. Winner celebration. Woohoo! Ja. Det tror jeg ikke mere. Woohoo! Lol. Elite bag. Mystery bag, airdrop ticket og event ticket. Hvad Fik I den der skin red battle royale? Ja, det får du, når du vinder dit første Battle Royale. Ja, så Elite Bag, Mystery Bag, Ja, Event. airdrop og event. Ja. GG! Jeg vidste ikke engang, hvor mange jeg nakkede. Det kan jeg køre noget, jeg kan se. Jeg tror, jeg nakkede 7, for jeg nakkede 3 dernede, og 2 lige før. Og så 1. 7 eller 8 mennesker nakkede jeg der. Skal vi join ind med, så vi kan åbne vores shit? Jeg har en mail. Kan vi ikke bare gå ind i en normal server, eller? Nej, det kan vi måske ikke. Jo, men så er vi bare ikke sammen. Ah. Det er bare så vi, så ja, så kan vi åbne og slå det, mens jeg kan tage et samtidig, du ved. Ja, der er bare sådan 358 i kø. Wow. Ej, jeg skal ikke lige nu. Ej, ja, det var lang tid. Jeg vil gerne ind og åbne den back der. Nå, ja, okay. Altså, min loader lige nu, en grund. Det gør min også. Nå, Det er det. kom ind. Kan du join os, tror du? Det tror jeg Nej, faktisk. fordi vi er full team. Hvor er den der back der henne? Jeg åbner altså lige hurtigt. Hvis du trykker inventory, Ja. så er min bag der heller ikke nej. What the fuck? Hvorfor fanden er den der ikke? GG. Jeg lukkede lige hurtigt ud. Jeg står ikke engang, jeg har fået noget.